Jamen, skal jeg nye lokaler her i Dansk Kommunikationsforening, udflyttet fra Strandvejen 100 herover ind til byen til Vesterholdepladsen nummer 8. Og det er vores nye indgangsdør. Og prøv at se, hvordan det kommer til at blive, når vi flytter. Kom hjem. Det er så vores nye klublokale. Meningen er, at I alle sammen som medlemmer kan komme og besøge os, drikke kaffe og holde møder og holde fester og møde gamle studiekammerater. Så her, det område herovre, hvis du kigger der, der bygger vi så en sofa, der er rundt der, trappen bliver fjernet. Og det bliver der, hvor vi mødes og drikker kaffe og snakker om faget og hvad der sker. Og så her, der bliver kontor for os, stor lounge, så vi også kan sidde og snakke og møde alle de andre fede mennesker. Og herover i det område herovre, hvor kigge med her, der bliver to kursuslokaler, store kursuslokaler, hvor der kan være 20 hvert lokale. Og så bliver der en skydedør imellem, så man kan sidde ca. 50-60 mennesker til foredrag og konferencer. Så det bliver det her nye åbne klublokale, som vi alle sammen kan bruge, hvis I er medlem af foreningen. Og hygge jer og møde og blive klogere osv. Og lige herovre, hvis du kan fange vinduet derovre, der har vi så Københavns Rådhus. Så det er super centralt. Velkommen!